koncerten. Vi startede med den Sønderjyske Gardes trommekorps under ledelse af David Slot, som har været her og arbejdet med dem hele weekenden. Vi går videre heroppe i orkestret. Vi er snart trommefolk. Lynhurtigt trommefolk. De er på plads allerede. Vi vil gerne starte med at spille Fever. Så bagefter det kommer der et lille stykke, der hedder A Wider Shade of Pale, som nogen vil blive genkendende til. Det er et gammelt popnummer, og der er blandet lidt bak ind i, så hvis der er nogen, der kan høre nogle klassiske toner, så er det ikke helt forkert. Og så slutter vi med et festligt nummer, der hedder Music to Watch Girls By. Mm-hmm.